Alert. Hvor de har skulle lære at etablere, reloade og operere systemet. Simulere et AMRAAM. Koden det består af de her 6 led. Al den produktion, vi laver, det er jo en platform, hvor vi arbejder ret tæt på hinanden. Så vi er ligesom i 360 grader. Den er begrænset til at dog kun rotere 357 grader. Og så vil I blive sat i gang i 3 rotationer. Så hvis målet det skal skifte retning, så vil Så er det faktisk meget. Er det den, der styrer? Hvad tager det?